Velkommen til Fontastic Fonts. Har du svært ved at finde den helt rigtige font til dit projekt, så er denne samling af over 6.500 TrueType fonte helt sikkert noget for dig. Der er alt fra elegant til de helt umulige. Så hvis du er webdesigner, grafisk designer, skolelærer eller har brug for et nyt pust til din firmapræsentation, eller blot til et kreativt projekt, ja, så er denne samling helt sikkert noget for dig. Træt af Arial og Tahoma, så se et par eksempler på de mere end 6.500 fonte med i pakken. Fontastic Fonts. Du får altså 6.500 forskellige fonte, som du frit kan bruge i dine reklamer og markedsføring. Alle sammen TrueType fonte, det vil sige, at de selv tilpasser sig den størrelse, du angiver. Du kan naturligvis farvelægge dem, som du har lyst. Fontfilen installeres blot ved at dobbeltklikke på den, og så vælge installere. Bemærk lige, at nogle af fontene ikke indeholder æ, ø og å, men rigtig mange gør. Du kan få fat i de 6.500 fonte ved at bestille jobbet på for 100kr.dk.